delightful piece they're going to play this evening. Vi er Sølleskolen, som er en anden skole, der ligger i Silkeborg. En skole med knap 700 elever, hvor vi har fra 0. klasse til 10. Hvis man ser på skolehistorie, så er Sølleskolen jo faktisk en meget ny skole. Det er en skole, der er 5 år gammel, og den udspringer af 2 gamle Silkeborg-skoler. Det er sådan, at den fysiske placering, Sølleskolen har, gør, at vi har meget specielle, eller vi har mange elever med specielle udfordringer. Samtidig med har vi samlet forskellige grupper, altså idrætsklasse, specialklasse, modtagerklasse og på hele vores almindelige del, hvor vi har rigtig mange anden generations indvandrere. Derfor har vi et mål, der siger, at de mennesker og børn, der vælger os, de skal vælge os, og så vi gør alt for, at de bliver de bedste. I like the teachers. I like the different kind of pupils at this school. I like friends. I like the place to work. I like that there are pupils from all over the world. I like to play football with my friends in the breaks. The school is just good.